Hej, jeg hedder Henrik Jøje Jensen, og jeg er det, man kan kalde psykotisk, poetisk, organiseret, autodidakt, guerilla, gadegøjler. Eller sagt med andre ord, ikke skide godt lide at skrive digte. Når jeg skriver digte, så er det ikke noget, jeg skriver for mig selv. Det er noget, jeg skriver til folket, af folket, og ikke mindst for folket. For mig er det at skrive digte, det er en måde at komme ind, eller man kan jo nærmest sige, komme ud med mine inderste tanker. Det er noget, jeg skriver for at glæde folket. Det er noget, jeg skriver for, at folk skal grine, for at folk skal le, for at folk skal græde, for at folk skal tude, og ikke mindst for, at folk skal have det rigtig skidt med sig selv. Jeg opfører de her digte rundt omkring, blandt andet på gaden, hvor det almene menneske jo er. Og det gør jeg sidenhen, det jo er det almene menneske, jeg gerne vil nå ud til. Det er altså herr og fru Danmark. Herr og fru Låsby. Herr og fru Fælles joggingsæt. Digte, det er dejligt. Digte, det er sjovt. Digte, det er morsomt. Digte gør folk glade. Mine damer og herrer, mennesker af denne dejlige stad, Aarhus. Jeg vil gerne have lov til at tage et lille stykke af jeres tid til en lille smule poesi. Det går ud til dig, det går ud til dig, og det går ikke mindst ud til dig, min gode mand. Det går ud til spasseren, nasseren, direktøren og hasseren, husaren, fødselaren og ikke mindst dromedaren. Det går ud til den gode, den søde, den blide, den snu, den onde, den usmagelige og hende, hvis drømme gik i tur. Jeg er meget inspireret af en digter, der hed Dan Turèll. Så var en dansk digter, der jo havde sit gennembrud i 70'erne. Han havde en meget, hvad kan man sige, komisk og ironisk måde at nå ud til folket med sine digte. Det går ud til den nærsende, påpasselige, pålidelige provokatør, til ham, der tør stå ved sit jeg, uden forbrug af honnør. Til jordmoderen og hendes kaffe, til hende eksen, der skulle daffe. Til Mustafa og hans kebab, til mit lem, når det er slap, og det sker. Jeg har aldrig gjort det her for penge. I det, jeg mener, at penge og materiel rigdom er med til at ødelægge en af de værdier, der er ved at være menneske. Det gør simpelthen, at man forglemmer det menneskelige i at være menneske. Og det er noget, jeg gerne vil forholde mig lidt fra. Til den lokale, den fjerne, til fredagsaftens stjerne, den uduelige, den ugidelige, den ugudelige, den udsmidelige. Til ham, der aldrig når til top, til hende, der aldrig gik til bund, til ham, der gjorde, hvad han skulle i et ideal sammen. Fund, mine damer og herrer. Mange tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Godt. Du er skyde hylde.